Tavsheden har i mange år præget debatten om seksuelle overgreb. Men nu er tavsheden brudt. Der tales stadig mere åbent om problemet. Og flere og flere står frem og fortæller om, hvordan han eller hun er blevet misbrugt som børn. Men selvom der nu tales mere åbent om problemet, så er det som om tingene ikke rigtig bliver bedre. Velkommen til en valgdebat i den tunge ende. Og velkommen til partierne, velkommen til publikum, men i særlig grad også velkommen til dig, Conny Arenas, og dig, Gukinuka, som er med på en Skype-forbindelse fra København. I har valgt at dele jeres historie med os, så vi kan blive lidt klogere på, hvad det gør for en, gør ved en, når man har været udsat for sådan et overgreb. Og jeg skal også lige huske at sige, at hvis der er nogen derude, der bliver lidt voldsomt påvirket af den her debat, så har Attervik 146 ekstraordinært åbent til kl. 22 i aften, så man kan altså ringe ind og få hjælp, hvis man får behov for hjælp. Men Gukinuka, lad mig starte hos dig. Du blev voldtaget af din fodboldtræner, da du var 14 år gammel. Det skete i Uummannaq. Hvad har det gjort ved din ungdom? Kan du give os et billede af det, at du blev udsat for den her voldtægt? Gukinuka, jeg bliver lige desværre nødt til at kort afbryde, da vi har lidt lydproblemer. Vi vender tilbage til dig et øjeblik. Vi starter så lige med Conny i stedet for. Du var så kun 9 år gammel, da du også blev udsat for et særdeles brutalt overgreb. Du var faktisk tæt på at dø af det. Hvad er det, du kan huske af voldtægtsmanden? Det, jeg husker mest, det er hans hjertebank og hans hænder, som trykkede så hårdt mod min hals. Og den mørke, som kom langsomt ind i mit hoved. Og det var der, jeg mistede bevidstheden. Jeg flygtede og sprang ud af vinduet, og jeg kan huske, at jeg løb så meget, jeg kunne. Og tanken var der. Han løber lige bag ved mig. Og jeg må ikke give op. Jeg skal overleve. Og jeg fortalte det til min mor lige med det samme. De her billeder, som du lige har beskrevet, hvor meget har de hjemsøgt dig efterfølgende? Jeg blev indlagt på sygehuset en måned efter det, og jeg havde voldsomt mareridt. Jeg drømte altid om, at han kom ind på værelset for at dræbe mig. Jeg vågnede flere gange og skræk, og jeg skreg. Så det er virkelig noget, der har påvirket dit liv meget, meget voldsomt i mange år bagefter. Og så lad os prøve at se, om vi har lyd på Gukinuka. Det, jeg spurgte om, det var, om du kan beskrive for os, hvad det har gjort ved din ungdom, at du blev udsat for den her voldtægt som 14-årig. Der er desværre stadig ikke nogen lyd. Jeg håber, at vi snart får besked på, at det virker. Men så lad os gå til partierne, imens teknikken lige knokler på højtryk. Vi ved fra en rapport fra 2014, at en ud af tre siger, at deres første seksuelle samvær, det var ikke på deres eget initiativ. Det er vel det, vi kan kalde et seksuelt overgreb. Men det er faktisk mere alvorligt end som så, fordi hele 7%, der var 7 år eller yngre, har haft seksuelt samvær, mens de var 7 år eller yngre. Det er en ud af 15 cirka. Små børn, vi taler om. Så lad mig starte. På Stein, skal lige huske navnene. Michael Ludvigsen. Hvorfor er det her emne ikke allerøverst på den politiske dagsorden? Fordi, skal lige have det i mikrofon. Ja, det er fordi, det er strafbart. Meget strafbart.
en kriminalitet, der er meget, meget høj, som vi skal arbejde med. Derfor vores parti synes vi, at ham, der laver børnemisbrug, det skal straffes hårdt. Udover det, det skal han også personen skal have behandling for at ikke fortsætte bagefter. Olga Bertelsen, lad mig også lige spørge dig, når vi nu hører her fra Corny, når vi hører tallene, hvorfor er det ikke helt herop på den politiske dagsorden, det her problem? Jeg tror, at emnet ikke har været så højt oppe på det politiske plan i mange år, indtil for nogle år tilbage, er, at det har været rigtig meget tabu emne. Det har været rigtig meget en hemmelighed for rigtig mange børn og unge, som har været udsat for børn, så vi har haft meget lidt viden om det. Jeg tror, det er en af grunden til, at det først igennem det sidste par, måske fra 5, 7, 8, deromkring, hvor den virkelig kom op på det politiske plan. En det, tror jeg, at har været en af grunden til, at det har været et stort, stort tabuemne. Olga Bertelsen siger tabu, men nu har vi jo rent faktisk talt om det her i nogle år til Martinussen. Hvorfor er det stadigvæk ikke lykkedes at sige, at det her, det må altså bare have topprioritet? Jamen, det kan også undre mig rigtig meget, når vi har fiskeridebatter, og når vi har råstofdebatter, og når vi har debatter om alle mulige andre, også vigtige samfundsforhold, så er der rigtig meget engagement, kan man mærke fra befolkningen, men vi kan stadigvæk mærke, at det faktisk er et tabuemne, det her. Som Olga, hun sagde, så har vi nogle rigtig modige mænd og kvinder, som også står her i dag, som bryder tabuet. Og der er vi faktisk rigtig langt fremme, så tusind tak, fordi I gør det og bruger jer selv. Det må være enormt hårdt, fordi at Grønland for altid vil vide, hvad der er sket for jer, og det gør mig bare så ondt. Men jeg tror også, det er fordi, at vi ikke rigtig evner at snakke om det, for det gør bare så ondt helt ind i sjælen. Jeg har selv engang været nødt til at se nogle børnepornobilleder igennem. Det er en af de mest traumatiserende oplevelser, jeg nogensinde har været ude for, så tænker jeg, tænk i de børn, der har været udsat for det her. Det er simpelthen, altså det gør så ondt helt ind i sjælen at tale om det her. Og det er et område, som er undersøgt, og som også er voldsomt underfundet. Altså, vi bruger simpelthen ikke nok penge på det her område her. Hans-Erik Jonathansen, har du nogle forslag til, vi hører, det gør ondt, det er svært at tale om, men det kan jo ikke nytte noget. Vi er jo nødt til at gøre noget. Hvordan får vi noget politisk handling bag, i stedet for kun at stå og snakke? Først vil jeg takke for de historier, som trækkes at opleve som børn og unge. Tak for information, Connie og Kokinuka. Grunden til, at vi fra politisk side ikke har været opmærksom på i seneste år, er jo, at det har været, som Olga sagde, meget tabubelagt emne. Og gudskelov var det jo på baggrund af forskellige tiltag, at emnet kom frem de seneste år. Men når jeg har sagt det, så skal vi fra samfundets side gerne gøre noget mere og sætte det mere i dagsordenen til dagligt, og så lave noget programmer, som kan være med til at højne genskab til selve emnet til dagligt. Godt. Og de resterende, I skal nok komme på tur, men altså vi har nu, skulle vi gerne have forbindelse til Kokinuka, så vi prøver en tredje gang, det skulle jo gerne være lykkens gang, at høre, hvad det er, der har gjort ved din ungdom, at du oplevede den her voldtægt. Da det skete for mig, der mistede jeg stort set min ungdom. Altså fra jeg var 14 til jeg var 29, der gik alt i stå for mig. Både mentalt, men også på mange forskellige parametre. Altså sorgen og skammen og skylden fyldte simpelthen så meget, at jeg blev handlingslammet. Jeg blev selvdestruktiv. Jeg skar mig selv med knive, altså jeg skar i mine arme og på mine ben. Jeg brændte min hud med cigaretter.
Og stort set i de 33 år, jeg levede med det, uden at få hjælp, der havde jeg døden som... Og al tanke på seksualitet blev skamfuldt og grimt, og jeg havde min krop. Du var lige kort inde på det med døden. Jeg ved, du har fortalt, at du er heldig, du er her i dag. Jeg har været meget tæt på at begå selvmord 6 gange, så tæt, at jeg var fuldstændig afklaret med, at nu skulle jeg forlade den her verden. Jeg vender lige tilbage til dig, fordi jeg går lige over til dig, Connie, igen. Der gik næsten 18 år, inden du nogensinde fik hjælp efter det her overgreb. Hvad har det betydet for dit liv? Jeg ville ønske, at jeg fik hjælp med det samme. Jeg blev sendt til børnehjemmet her i Nuuk. Også fordi overgrebsmanden kom tilbage til Asien, efter han var i anstalten i 2 år. Min mor har også fortalt vores historie gennem AG i 1999 i uge 26, hvor der stod, hun er helt alene på forsiden. Der blev debatteret om det, men jeg fik ingen hjælp. Jeg søgte også hjælp på kommunen, da jeg var teenager. Jeg fik ingen hjælp. Jeg tror, jeg kunne have klaret mig bedre, også uddannelsesmæssigt, hvis jeg fik hjælp med det samme. Måske for at få lidt et billede af, hvad det gjorde ved dig, det at du ikke fik hjælp de første 3 år efter overgrebet. Hvad husker du af dem? Jeg husker ikke noget. 2-3 år efter det skete. Men nu har du fået hjælp. Hvad har det betydet for dit liv, at du har kunne få hjælp? Det har betydet meget. Jeg har fundet mig selv igen, efter jeg har været på psykolog. Guginuka, inden det skete, da du blev 14 år, inden han rent faktisk voldtog dig, der forberedte han faktisk den her voldtægt i adskillige år, det man kalder grooming i fagsproget. Kan du kort beskrive, hvad var det, der skete? Altså, i starten var det jo små hints, ikke? Og tegn, sådan som, altså, hvor han sagde, at du er pæn, og du er lækker, og synes, du er flot, og sådan noget. Men med tiden kom der jo ligesom flere og flere lag, der blev lagt ovenpå, og sådan noget med at forsøge at kysse mig, og forsøge at kramme mig, og altså, han tog på mig sådan, på forskellige måder, sådan meget, meget direkte, kan man sige. Ikke? Og tiden umiddelbart før voldtægten, der eskalerede det jo så, og hvor han blev mere aggressiv. Og så blev han mig slippe, og så blev han mere aggressiv, og så blev han mig slippe, sådan så jeg aldrig nogensinde havde en fornemmelse af... altså at få ro overhovedet. Så min krop, den var i konstant stresstilstand i den periode der. Og på det tidspunkt var der jo ikke tvivl om hans hensigt længere. Jeg var slet ikke i tvivl om, at han ville opnå det, han ville have. Og når jeg så prøvede at sige fra, så oplevede jeg, at de andre, som var i nærheden, de vendte ryggen til og gik deres vej. Altså, ja, du fortalte mig, at de voksne havde svært ved at lytte til dig. Det kan jo godt være. Altså, min opfattelse var sådan set, at de gav ham carte blanche til at gøre, hvad han havde lyst til. Ikke? Jeg kunne ikke forstå, at der ikke var nogen, der hjalp mig. Og jeg mente, at jeg sagde det højt. Du mente, du sagde det højt. Connie, vi er ved at runde lidt af på den her runde, men du har et budskab til dem derude, der selv har været udsat for det samme. Hvad vil du gerne fortælle til dem? Jeg vil gerne sige til dem, at husk, at du ikke er alene, og du elsker. Og du har også et budskab, som de her 7 politikere kan tage med ind i, når Tristatut skulle de blive valgt ind, tage med på vej i deres arbejde. Hvad vil du gerne fortælle dem? Dem, som er blevet seksuelt misbrugt, skal have hjælp med det samme. Og her tænker jeg ikke kun på lærerne og politiet. Og Guginuka, vi har aftalt, at du gør noget, der er måske lidt utraditionelt i en valgdebat. Du tager et uddrag af et
digt, du skrev for nogle år siden, som du læser for os her afslutningsvis. Værsgo. Digtet hedder Jeg fortæller det aldrig, så det er kun et lille uddrag, jeg her fortæller, men en meget vigtig del i det her. Jeg græder ikke mere, når jeg mindes, heller ikke, når jeg er alene. Jeg er en voksen mand, men jeg græder, når jeg ser eller hører om andre børn. Jeg genkender det i deres øjne. Samme sorg, det samme barn bag den voksnes øjne. Guginuka, Conny, tusind tak, fordi I har delt jeres historie med os. Og nu skal vi lidt dybere ind i problemstillingen her. Vi hørte lige Guginuka fortælle, han råbte om hjælp. Der var ikke nogen, der kunne eller ville høre. Vi hørte ham også fortælle, han kan godt se det i børnenes øjne. Hvorfor er det, vi er så dårlige til at kende de her nødråb fra børnene, Ole Thorlafsen? Vi lever i et lille samfund, og så er det sådan, at de personer, der for eksempel laver grooming, de har jo en magt i forhold til andre personer, og det kan være et problem for at indberette den, hvis det er sådan, at der er nogle personer, vedkommende har et magt over. Og sådan nogle ting bør ikke ske. Det skal indberettes af de veje, som vi kender. Det kan indberettes til forældrene, og det kan også indberettes til skolen, klasselærerne, og jeg opfordrer dem, alle, der har oplevet samme problemer, som Guginuka har oplevet, skal indberette, skal fortælle det til lærerne. Det kan ikke være rigtigt, at vi er i en situation, hvor de personer, der har hensigt til at misbruge børn, skal beskyttes, fordi tavshed er beskyttelse af disse personer. Og jeg kan heller ikke acceptere, at der er gået 18 år, før Conny er blevet behandlet. Og det skal være bedre. Ja. Vi vender tilbage til det med behandling lige om et øjeblik. Randi Vestergaard Evaldsen, jeg vil også godt lige spørge dig, hvad kan vi gøre for at opdage det her noget hurtigere og få det stoppet, enten inden det går så galt, hvis vi er så heldige, eller i det mindste stoppe, at det får lov til at fortsætte? Først og fremmest, så skal vi påtage os et stort ansvar i hele samfundet. Forældrene skal fortælle deres børn, hvad det er for nogle risiko, der er ude i samfundet. Det er synd, man skal snakke om det på det niveau, men det er vi nødt til i det her samfund. Der er alt for mange, der bliver seksuelt misbrugt. Politisk så bliver det også benyttet, vil jeg sige. Vi prøver at bringe det op i en atisagtut på den ene eller den anden måde, men man vil hellere snakke om selvstændighed og forfatningskommission osv. Så det handler om at få lavet noget tværfagligt på det her arbejde. Hvad vil du gøre nu? Synes jeg, vi skubber det over på de andre. Jeg skubber det ikke over på de andre. Jeg prøver at sige, at vi prøver at få det bragt op på dagsordenen nede i Natisagtet, og det er yderst nødvendigt, at alle partier igennem får det her bragt op. Det her, det må have første prioritet i det her samfund. Det kan ikke være rigtigt, at vores børn, vores ressourcer, fremtiden, der skal løfte landet, bliver misbrugt på den her måde. Vi bliver nødt til at få det bragt ind i folkeskolen allerede i en meget tidlig alder. Hvad er det for nogle risiko, du er udsat for? Og på den måde, så bliver vi nødt til at bearbejde det og på forhånd arbejde hen imod, at flere bliver oplyst om emnet. Paninguak, Dorek Petrusen, du er en ung idealistisk politiker. Tror du, du kan bringe noget nyt energi ind i det politiske liv til, at vi virkelig får løst det her problem? Ja, jeg tror godt, at den nye generation kan gøre en stor forskel. Og jeg synes, at vi skal lære børnene, at de har til at få hjælp, og hvor de kan få hjælp. Men der er også der er stor fokus på at hjælpe børn med trauma. Men jeg synes også, det er vigtigt, at vi kigger på de unge. De unge går og bærer rundt på store, store ar i deres sjæl. Og dem er vi også nødt til at kunne fokusere på at give den rette hjælp, så de kan komme videre i livet. Ja, Olga. Ja.
Jeg vil først sige, at vi aldrig skal undskylde os med, at vi er et lille samfund. Vi bliver nødt til at gøre noget, uanset hvor lille et samfund vi er, fordi de små samfund og de større samfund, vi snakker om, så en undskyldning om samfundet er lille, den skal vi simpelthen bort fra. Vi skal ikke acceptere, at der findes seksuel overgreb her. Vi skal ikke acceptere, at det er et overgreb, hverken over for voksne eller børn eller unge. Der er alt for mange af dem, som har brug for hjælp, og vi bliver nødt til at handle, fordi vi ved, os voksne alle sammen, at barnet har jo retten til sin egen krop, og derfor skal vi også respektere og lære som voksne, at det er et barn, vi har med at gøre. I Inuit Ataqatigiit har vi ønske om at lave et overgrebspakke. Og den overgrebspakke skal hjælpe andre steder, eller alle steder her i Grønland, så man ved, hvornår man skal handle på, når der har været overgreb over for et barn. Tille Martinussen, lad os prøve at gøre det her en lille smule mere konkret. Vi har hørt mange smukke ord. Det gør vi som regel, når vi snakker om det her. Man har noget, man kalder et bekymringsbarometer. Det er simpelthen noget, hvor man kan krydse af, og så kan man se, er det her barn truet, eller er det ikke. Man er begyndt at uddanne folk, men burde det simpelthen ikke være et krav, at alle, der har professionelt med børn at gøre, bliver uddannet i det her bekymringsbarometer, så de ved, er det her barn truet? Jo, bestemt. Og vi er nået et godt stykke vej med at gøre børneattester obligatoriske, men det er jo slet ikke nok. Vi synes fra Samarbejdspartiet, at vi skal lave en central rådgivningsenhed, som kan hjælpe fagpersoner i byer og bygder. Men nu bliver jeg lige ved bekymringsbarometeret. Ja. Skal det gøres obligatorisk? Ja, altså jeg synes da bestemt, at det kan være en del af overgrebspakken. Altså jeg synes, det aller vigtigste er, at vi alle sammen bliver enige om, at det her det skal være emne nummer et i landet, som der er blevet peget på. Så kan det simpelthen ikke passe, at vi har et samfund, hvor børn og unge de har det så dårligt. Og det kan heller ikke passe, at de ikke kan få hjælp. De skal altså have hjælp. For første gang tabuet bliver brudt, for første gang det enkelte menneske bryder den her tavshed, som der omgiver seksuel misbrug. Der skal de have mulighed for krisehjælp, de skal have mulighed for samtaler, og det er på tværs af myndigheder. Og det var lige mit stikord til det næste klip, fordi vi har talt med børnetalsmand Aviaja E. Lynge, og hun fortæller os, at det fortsat er sådan, at alt for mange børn ikke får den rigtige hjælp, efter de er blevet udsat for et overgreb. Det er jo ret ofte, at man kan sammen ind i med ret gange, at jeg tror, at jeg ikke gjorde sådan en raksimang i tøt, men jeg kan ind i ikke jo sådan noget, men som en kisser så rart og at man slås under at bidde på at opgøre det til sig selv. Det er jo også en et år så så på i dag nu kan slå under og at i dag er jo slå under og at du kan sige at det så og så et dag dog er jo rart og dem under hvor at man slås ned til at med at der går og at det til sig selv at at tæt i min øje der siger man om ikke jo sådan noget siger man om ikke misser sig siger man sammen med i lad am kan godt at tage og finde rådsmænd om minne, at bo sin om minne, engang rådsmænd før, hvordan ind i sin om rådsmænd så, så det du tænne der som og du ret sammen at okay og alt det engang lige med at du alt det, at så så til engang lige, og så når du og ret til at du at tage i min øje om dem, ikke også sige sammen der i det at du at du at du tager sig på. Der er meget med tænne ikke godt, ikke også sige i sig, at når du og du så med kan du tage med nyt, når det ikke som er mega til en ret. Michael Ludvigsen, du havde markeret lige før, hvordan sikrer vi, at børnene får den hjælp og vel at mærke i samme øjeblik, det bliver opdaget, de er udsat for en overgreb? Ja, det er voksnes ansvar, det der. Også, det er mange måder, jeg har selv oplevet af mine børn, som har ikke overgreb. Og det er meget, meget... Vi skal tænke på, at børnene, når de begynder at snakke om deres misbrug som misbrugt, det begynder først at begynde at snakke med deres venner, veninder, eller som de har kontakt. Og veninderne, det begynder at snakke med deres forældre, og fra deres forældre, det begynder først til os, som det ansvarlige for børnene. Hans-Henrik Jonathansen, du havde også markeret på det her, der kommer først hjælp,
når man forsøgte at tage livet af sig. Hvad er det, der foregår? Jeg selv har arbejdet i børnehjem og kriminalforsorgen i nogle år. De synes jeg i hvert fald ikke, de er på sit plads. Børnene har ret til, efter mit mening, at få hjælp i løbet af 24 timer, som er reglen nu i dag. Men de er bare en... hvad kalder man det? En dagligtale arbejdsregel. Det er ikke en form for lovgivning, som tilsiger, at hjælpen skal øges i løbet af 24. Det skal ind i lovgivningen selv, også i begyndgørelserne. Tak. Godt. Olga Bertelsen, du havde også markeret på det her. Ja. Vi skal ikke acceptere, som sagt, at der bliver overgreb hos børn. Det første, vi skal gøre, det er, at vi skal have lavet en akutberedskab. Og den der akutberedskab, den skal simpelthen være organ, hvor vi har fagligt personale i forhold til, at man kan gå hen og hjælpe en person, som har været udsat for vold, seksuel vold og alt det der. Så hvis jeg lige afbryder her, så vi når lidt videre. Men altså, hvis I får afgørende indflydelse, så har vi inden næste periode er udløbet sådan et akutberedskab, så der simpelthen står nogen klar til at behandle de her børn i samme øjeblik, de melder sig. Randi Vestergaard Evaldsen, du havde også markeret. Ja, vi skal i hvert fald have en langsigtet og en kortsigtet plan for det her. Det nytter ikke noget, at man venter i lang tid på det her. Vi skal agere med det samme. Der skal netop sættes et eller andet form for beredskab op med det samme. Vi har en regel, der siger 24 timer, og den skal vi overholde. Der er en lovgivning på det. Men det er jo sagsbehandling, det er jo ikke behandling. Nej, men det skal sættes ind med det samme. Fra den tidspunkt, hvor barnet siger det og fortæller det, så skal der stå nogen klar med det samme. Ligeledes så bliver vi nødt til at have en langsigtet plan, fordi vi har kendt til det her problem i rigtig mange år, og der bliver ikke rigtig gjort noget på emnet. Vi bliver simpelthen nødt til at få nedsat en national handleplan på det her område, sådan så vi får identificeret alle de problematikker, der er, og efterfølger og senfølger, der er. Fordi det er den eneste måde, man kan hjælpe det enkelte barn, sådan så man bliver i stand til at klare sig selv, og man kommer ovenpå igen. Tille Martinussen, du havde også markeret. Hvad siger du, undskyld? Du havde også markeret. Ja. Jeg vil bare sige, at det jo ikke vi synes ikke, det skal være et spørgsmål om penge, det her. Vi har ikke råd til at lade være. Hvis man læser rapporten for senfølger og ser, hvad for nogle ar det giver resten af livet, og det, altså i værste tilfælde med døden til følge, som Guginuka sagde. Vi mister simpelthen folk på den her konto her. Og så vil jeg også godt pege på en anden ting. Jeg synes, det er rigtig, rigtig problematisk, at vores straffelovgivning, vores strafferamme er så lav, som den er for at begå den her type forbrydelser. Et menneske, som gør det her, det er derfor, det er så vigtigt at bryde tavsheden, kan nå at krænke rigtig mange børn. Og det er altså, de skal holdes væk fra gaderne, og de skal have noget specialiseret behandling, og så skal vi også have noget forebyggende behandling ind, som Januscenter i Danmark for eksempel, der har hjulpet os med det her bekymringsbarometer, kan hjælpe os med at facilitere. Vi er bare nødt til at sætte massivt ind her og sætte alle sejl til, både for børnenes skyld, men også for samfundets skyld i fremtiden. Jeg synes, jeg begynder at ane, at måske bliver det sat op på den politiske dagsorden. Der er i hvert fald flere partier nu, der taler om samlede overgrebspakker, nationale handlingsplaner, der begynder at tegne sig noget. Du har sådan set jo også selv været tæt på, når du hører det her med, at man ikke får hjælp, at man skal helt derude. Hvad tænker du om det? Altså, jeg nåede jo selv der til det punkt på et tidspunkt. Men jeg synes, at folkeskoler har pligt til at fortælle og undervise børnene om FN's børnekonvention. Og børn har ret til at vide, hvad deres rettigheder er. Og forældrene skal blive bedre til at fortælle børnene, hvor deres grænser er med kroppen. Men jeg synes også, at det er uacceptabelt, at der stadigvæk i dag er børn og unge, der prøver at begå selvmord, fordi de ikke får hjælp. Børn bliver simpelthen og unge kastebold i systemet. Der har jeg selv oplevet. Så jeg tror, og jeg mener, at vi er nødt til at blive bedre til at arbejde sammen om det her på tværs af partierne. Yes, og det med kastebold i systemet, det er sådan set mit stikord til det næste klip, vi lige skal se, fordi vi har talt med psykolog Naja Lybert, der er jo en del af rejseholdet for voksne med senfølger, og har snakket med hende om den her netop overståede kampagne Uslut Damasa, som hun siger, det er en rigtig god kampagne, men
der er altså lige noget, man skal være opmærksom på, når man laver den her slags kampagne, og man skal sørge for, at tingene hænger sammen. Klippet kommer her. Olga Bertelsen, lad mig brede det en lille smule ud, det når Lybert sagde, der mangler simpelthen sammenhæng i indsatsen. Socialdepartementet gør noget, sundhed gør noget andet, kommunerne gør noget tredje, så har vi skolerne, politiet har deres rolle. Hvordan sikrer vi, at der kommer sammenhæng i den her indsats? Hos Inuit Ataqatigiit, der har vi en meget klar og tydeligt forslag til, hvordan vi skal arbejde for det hele menneske. Vi mener helt afgjort, at det bedste af det hele for at hjælpe de udsatte, det er, at vi ser det hele menneske, og at vi arbejder tværfagligt, tværsektoralt. Uden det arbejde, så kan vi slet ikke nå det barn eller det voksne, som har været udsat for seksuel overgreb eller anden form for hvordan vil I helt konkret gøre det? Fordi man taler altid om tværfagligt samarbejde, men hvordan gør man det sådan ud i det virkelige liv? Det er, at man sådan rent fra politisk blandt, fra høj politisk blandt, simpelthen bliver enige om og giver næsten en ordre til andre, når de er. Vi bliver nødt til at arbejde sammen, og vi skal arbejde sammen. Ikke noget med at lukke hinanden fra departement til departement. Det er simpelthen at tage sig sammen og arbejde sammen. Ole Thorleifsen, hvordan tænker du, at man kunne få en større sammenhæng i den her indsats? Det skal være en klar lovgivning om emnet. Og jeg er glad for, at der er nogen, der bringer overgrebspakke, og du bringer også bekymringsparameter. Og sådan nogle ting skal jo implementeres, sådan at man sikrer, at det ikke sker igen. Altså, der sker så få overgreb som muligt. Men så er det sådan, at når Lybert kommer også frem med, at TV-spots bringer sår i saltet på nogen. Og derfor er det også vigtigt at inddrage skolen, fagene i skolen. Lærerne skal lære at give oplysninger til eleverne, sådan at eleverne også kan tage vare på sig selv. Og forældrene skal også lære at iagttage børnene, sådan at børnene også lærer at iagttage sig selv. Altså at tage vare på sig selv. Den led. Og vi skal også huske på, at der er mange stærke familier i Grønland. Og de familier i Grønland skal jo også kunne sprede den viden, de har, og skabe noget
dynamik, altså noget med hensyn til man skal bruge deres ressourcer til ressourcer. Ja. De stærke ressourcer skal jo bruges i alle henseender. Og det kan jo ikke nytte noget, at vi hele tiden fokuserer på det negative ting, men som politiker, der skal man også tænke, at når lovgivningen er der, så skal det jo implementeres, og når de skal implementeres, så skal der også være midler til de ressourcer, der skal arbejde med det. Der skal være socialrådgivere til at varetage de sager, som kommer frem, og så er der også nogen, der skal coache familierne og børnene, de børn, der er blevet misbrugt. Og så snakkes der hele tiden om, at der mangler psykologer. Psykologer er en mangelvare, og derfor er det vigtigt, at vi ansætter psykologer og bevilger midler til det. Og så kommunerne. Vi kan ikke blande os i kommunernes kompetenceområde, men gennem lovgivning er det muligt at give en ordre, som Olga Bertelsen siger. Simpelthen sæt rammerne for det. Vi skal sætte rammerne ordentligt op, sådan at vi kan få det, vi ønsker. Godt. Tak skal du have. Randi Vestergaard Evaldsen, du har markeret. Ja, tak. Det her, det er ikke kun for politikerne, det er for hele samfundet. Forældre skal tage et ansvar. Skolerne, kommunerne, alle skal påtage sig et ansvar i det her. Det kan ikke nytte noget, at man går ind og så siger, at det skal lovgives. Nej, vi har et samfundsansvar på det her område. Ligeledes, og hvordan opnår vi så det? Jamen, det er at snakke om problemerne og tabuet. Vi ved, vi kender flere, der har brudt tabu og begyndt at snakke om tingene. Det er det, der er nødvendigt. Vi har en masse ressourcepersoner, der selv har været seksuelt misbrugt, som faktisk gerne vil ud og hjælpe børn eller andre, der har været seksuelt misbrugt. Vi skal til at tænke ud af kassen og bruge de ressourcepersoner, vi faktisk har. Vi skal ind på institutionsområdet, vi skal ind i folkeskolen. Vi bliver simpelthen nødt til at sætte ind meget kraftigt på det her område, sådan så lærere, pædagoger og andre meget tidligt kan opdage, hvis der er et børn, der har problemer hjemmet. Det nytter ikke noget, at man går ind og så siger, det er kommunen, det er forældrene eller det er selvstyret. Det er os alle sammen, der skal påtage os et ansvar, hvis vi skal få løst det her problem. Ja, Hans Erik, du havde markeret også. Ja. Meget bekendt, så har Rasmussen Kommune, daværende og nuværende Avannaata Kommune, og sammen med kommunen Rødderlik, lavet familiehuse, som har en familiecenter i Lulisæt, hvor de har ansat også psykologer samt socialrådgiver på de hus, som er spredt alt til centrale byer i Nordgrønland. Det kan man så sprede til resten af landet, hvor man kunne lave samtaler med familieterapi, børnesamtaler og sådan nogle lignende, som bliver kørt lige nu. Det kan man så bruge og sprede disse erfaring og støtten fra selvstyret i større omfang end hele tid. Så man bruger de gode eksempler og få dem spredt ud i landet? Ja. Godt nok. Og så var der forskellige ivrige, der er markeret. Vi starter hos dig. Ja. Vi har en alkoholviden opsamlingssted i Grønland, som vi har opnået alkoholmisbrug siden 87 til i dag, at nedadgående alkoholmisbrug. Derfor, for os politikere, vi skal vide sådan rigtigt, at hvordan især MIO arbejder. Derfor vi skal begynde at lave nogle handlingsplaner. Rigtige handlingsplaner, det skal vi regne med, at det kommer med jo. Godt. Tilly Martinussen, det her med den bedre sammenhæng i indsatsen, hvordan gør vi det helt konkret? Jamen, det er jo dels et spørgsmål om ressourcer, og dels et spørgsmål om at afsætte ressourcerne. Og kan vi ikke formå at løfte i kommunerne, hvilket jeg godt kan forstå, sagsbehandlerne er rigtig overbebyrdet, så må vi lave nogle centrale enheder og på den måde støtte op om det. Så længe at alle siloerne peger fingre af hinanden, så sker der bare ingenting. Og det kan ikke være rigtigt. Jeg tror ikke, det er nødvendigt, at det kræver, at der skal være det her samarbejde efterhånden. Nu er der efterhånden så meget åbenhed omkring det her, at der kan vel for pokker ikke være nogen, der er imod, at vi laver nogle sammenhængende indsatser på det her område her. Igen, Grønland er altså ikke større, end vi kan sætte os ned omkring det samme bord
og så diskutere de her problemstillinger, diskutere, hvad vi gør ved det. Og i forhold til det der med indberetninger, så er det rigtigt, at vi har en 24-timers regel, men der sker ikke nogen handling. Det er som regel politiet, som er ude i første omgang og konstaterer noget, og så laver de en indberetning til socialvæsenet, og så sker der bare ikke mere. Vi taber bare børn og unge på den her bekostning. Det kan simpelthen ikke passe. Der skal bare være afsat midler og personale og støtte til det personale nok til, at det kan lade sig gøre. En central rådgivningsenhed, som kan hjælpe folk, der sidder derude, uanset om de er sagsbehandlere, eller om de er sagsbehandlerassistenter, eller om de er lærere, eller hvad pokker de nu er, som kan støtte fagfolk i det her i en sammenhængende indsats, som kan sikre sig også, at de får fortalt centralt hold, hvad er det for nogle problemstillinger, som de forskellige står med. Altså sagsbehandlerne og de voksne, lærerne, som indberetter de her ting her, og hvad søren gør vi ved det? Olga Bertelsen, du havde også markeret, hvordan kan vi netop bakke bedre op om dem, der sidder derude og sidder som frontpersonale og er konfronteret med de her problemer dag efter dag? Jeg mener, at vi har ansvar, som man hele tiden siger. Det synes jeg, at vi på politisk bland også har taget ansvar. Der er sket noget de seneste par år. Det er ikke fordi, at der slet ikke har været sket noget, men det er ikke nok. Det er også derfor, vi skal gøre meget mere. Nu opryder jeg lige med det der med, at der er sket noget. Ja, der er sket noget af beslutninger og handleplaner. Jeg spurgte børnetalsmanden, om hun mener, at børnene kunne mærke en forskel, og hendes klare svar er nej. Ja, det er derfor, at vi skal handle meget mere på det der med på både handleplaner, men nu har vi lige lavet, eller nu har der lige været et kursus eller en udgivelse af en bog, for eksempel den her familierådslæring, som er et rigtig godt redskab for mange, mange, også grønlandssproget personale, som har haft det der kursus, og det er nogle personer, ressourcepersoner, som vi har rigtig mange af rundt om i kysten, som kan være med til at hjælpe. Måske ikke lige der i akut tilfælde, fordi at det er så vigtigt, at det er nogle uddannede personale, som kommer ud til det her, som lige har været oplevet den her traume der. Så det er derfor, at det er vigtigt, at vi har den her akutberedskab, som vi skal have sat på plads lige efter valget. Jeg kan se, der er ivrige bud på, hvad vi kan gøre. Det er rart at se, at der er så ivrig deltagelse, men Pernille Mark Petrussen, du bliver sådan sidst i den her runde, så skal vi nok diskutere videre. Hvad tænker du? Jamen, jeg er enig med Randi. Der er mange forskellige forslag, vi hører her lige nu. Men vi er alle sammen nødt til at stå sammen. Det er en opgave for hele landet. Så jeg mener ikke, vi skal stå og diskutere det ene og det andet. Men vi er nødt til at arbejde sammen omkring det. Godt. Og det blev så det sidste ord i den her omgang. Og vi nu har nu fået besøg fra Ida Ebelsen Hansen fra NISIP, Socialrådgivernes organisation. Det er jer, der sidder med de her sager til dagligt. Hvordan er det, jeres arbejde fungerer, sådan som det ser ud i dag? Det er helt uacceptabelt for os, når der er så mange klienter for hver enkelt rådgiver, som påvirker dagligt arbejde med klienter. Det er et stort psykisk pres arbejdsmiljø. Og når vi arbejder med familie, det er svært at arbejde som en helhed, når vi anbragte børn eller søskende. Når der er for få der hvor de bor, når der er for få plejeforældre, eller når vi ikke anbragt dem der i institutionen, så bliver det til at sprede familien og forskellige steder ud i kysten. Og forældrene, dem tager vi ikke mere, fordi når vi anbragt børnene, så har vi ikke tid til forældrene. Så taber vi dem også. Så de her kæmpestore sagsbunker, de forhindrer simpelthen, at de kan gøre arbejdet sådan, som det burde gøres for at hjælpe de her børn. Nogle gange er det svært, at der arbejder med familie som en helhed. Fordi nogle gange er det
når vi modtager en indberetning med til, fra daginstitutionen eller fra folkeskolen, hvis det ikke er en hans, der sagde, så blev den bare lagt til siden. Fordi det er jo svært at forebygge eller til indsæt, hvis der før det er sket nogen værre. Fordi der er så mange sager, som hastes af, vi bliver nødt til at arbejde med til daglig. Så man mister simpelthen forebyggelsen og den tidlige indsats. Ja. Hvad skal vi gøre ved det? Ja, vi er nødt til at bruge noget penge. Vi mangler socialrådgivere og andre, som det har genskabt til det der område. Derfor, vi bruger 320 millioner for anbringelse af børn til udenfor på ældre. Så har vi også, vi kan også regne med børnebidrag. Den er heller ikke gået så godt. Og vi kan hente noget, hvis vi kan arbejde sammen. Vi kan hente noget mange penge der også. Derfor, jeg vil meget gerne hjælpe vores socialrådgiver og det andre. Det skal have flere, mange flere arbejdskraft i det område. Tak. Randi Vestergaard Evaldsen, hvordan vil du foreslå, at vi gør arbejdet nemmere for Ida Abelsen og hendes medlemmer? Det er helt klart et område, vi skal kigge på, og som jeg sagde lige før, så bliver vi nødt til at bruge de ressourcepersoner ud over dem, vi har, som gerne vil og kan løfte samfundet. Det bliver vi simpelthen nødt til, og som jeg sagde, så er det selv børn eller nogen, der har været misbrugte, der gerne vil hjælpe i samfundet. Det bliver vi simpelthen nødt til, fordi der er så mange. Ligeledes så vil jeg også gerne påpege dem, der sidder med det største ansvar og det tungeste ansvar, det er faktisk forældrene. Man skal påtage sig det ansvar som forældre og forklare ens børn, hvad er det for en risiko, du er i, når der er så meget seksuelt misbrug i det her land. Og når man så, men hvordan får vi forklaret forældrene det så? Det bliver vi jo nødt til. Vi har fra demokraternes side også haft et forslag op, hvor man skal styrke familierne, sådan så man bliver klar over, hvad det er for et ansvar, man går ind til. Det er desværre ikke alle forældre, der er lige ressourcestærke, og det bliver vi simpelthen nødt til at få, hvis vi skal have et stærkere samfund. Ligeledes, hvis forældrene omsorgsvigter deres børn, eller man har været udsat for seksuelt misbrug, så er det nødvendigt, at barnet er sammen med nogen, man er trygge med. Det hjælper ikke, som Ida, hun siger, at man skiller dem ad. Hvis det var mig, der var seksuelt misbrugt, så vil jeg da gerne have, at min storesøster var ved min side, i stedet for, at hun skal være i en anden by. Det er simpelthen for dårligt. Det er et lille land, et stort land med en lille befolkning, vi lever i. Det her, det kan vi gøre meget bedre og meget mere fleksibelt, end det, vi gør i dag. Det enkelte menneske er desværre ikke i centrum, men det er administrationen. Olga Bertelsen, lad mig også, du får også lov til at fortsætte her, men jeg putter lige et konkret spørgsmål ind her, fordi der har tidligere været forslag frem om, at man simpelthen skal lovgive om, at sagsbunken på Olga Abelsen og hendes kolleger skrivebord, den højst må have en vis højde, der må højst være et vist antal sager. Er det noget, I går ind for, at man simpelthen siger, der må ikke være flere børnesager per sagsbehandler? Vi synes fra Inuit Ataqatigiit, at det er det, vi skal hen imod. Vi skal have mindst 25-30 sager per sagsbehandler. Det er det, vi skal hen imod, og det er rigtig, rigtig vigtigt for, at vi skal kunne arbejde med de der børn, som virkelig har så meget brug for hjælp. Jeg synes, at det er rigtig vigtigt at lige at nævne, at jeg tror ikke på, at der er en eneste forældre, som ikke vil tage ansvar. De forældre, som har haft så mange store problemer selv, det er ofte deres børn, ofte, det er ikke altid, men ofte er de deres børn, der bliver udsat for seksuel misbrug. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi også går ind og hjælper. Der er rigtig mange tiltag, vi bør gøre. Det er ikke kun inden for alt det administrative eller organisatoriske, men det er også inden for boligområdet. Boligområdet, mange på bolig, det er en meget, meget, meget farlig indikation for, at børnene de bliver udsat for børn. Den her med, at man skal indberette. Vi skal have meget mere styr på indberetninger, som Eda siger. Altså, når det bliver indberettet, så mister vi den på en eller anden måde. Det skal vi have styr på, ellers så mister vi jo rigtig, rigtig mange, fordi vi ikke har styr på, hvor hen i systemet barnet er. Tille Martinussen, hvordan vil du hjælpe socialrådgiverne, så de bedre kan løse deres opgaver? Vi skal blive enige om på tværs af partierne, at det her det er en massiv indsats, hvor vi opnormerer, hvor vi tager i al den hjælp ind, som vi kan få udefra. Det er også sådan i dag, at økonomi simpelthen bare ikke er nok. Det er ikke en afskrivning af, at vi skal have
mange flere penge tilført til det her område, i stedet for alt muligt andet tosserier, som vi kan finde på politisk. Men det er jo også sådan, at vi bare ikke har fagpersonerne til at løfte det her område her, og hvis ikke man har det, så kan det faktisk gøre indsatsen værre. Og som socialrådgiverne peger på, de sidder bare med alt for mange sager per menneske, så vi er simpelthen nødt til at have noget central rådgivning og nogle mennesker, som arbejder med det her område, som har sig selv så meget på plads, at de faktisk er i stand til at arbejde professionelt med det. Det kan nemlig godt blive til sådan en ønske om at hjælpe andre, hvis ikke man selv har fået styr på sine egne senfølger. Og så er det bare en massiv indsats at så blive enige om det. Altså at holde op med at skænde som lige præcis, hvis der var et sted, der burde være borgfred på Grønland, og hvor man bare sagde, al den hjælp, vi overhovedet kan sige ja tak til udefra, eller betale os til, der siger vi ja tak, så laver vi en massiv indsats på 10 år, 20 år eller 30 år, indtil det her det er nede på et niveau, hvor tallene faktisk næsten er nul. Godt. Michael Ludvigsen, du har også markeret, men inden du lige får lov, så vil jeg godt lige vende tilbage til dig, Ida Abelsen. Det, at I ikke kan gøre den her tidlige indsats, at I ikke kan hjælpe familierne, hvad betyder det? Så går det ud over den familie, som har behov for hjælp. De får ikke den hjælp i tidligt, før det bliver værre. Og det går ud over børnene, som har behov for at støtte, både fra andre og så fra familien. Så det er svært som socialrådgiver at gå ind i tidligt i den familie, når der er så mange sager. Også når vi anbragte dem i familieplejet, hvor vi har også nogle gange svært ved at fastholde familieplejet, når de har børnene, så bliver det en tid, har behov, hvor de henvender sig til socialforvaltning og behov for hjælp og støtte som plejefamilie. Hvis vi ikke har tid til familie, så bliver det afmagtet og bliver nødt til at opsige, som det vil ikke bare beholde barnet. Så det går jo over, barnet bliver nødt til at anbragt til andet sted. Så man kan sige, et problem, der måske var håndterbart, vokser sig meget stort, fordi vi simpelthen ikke griber ind i tide. Jo, det gør det. Godt, og så er det din tur. Ja, jeg vil gerne lige sige, at vi prøver rigtig meget, selvom vi er, det er som om vi er behandlet alle sammen. Vi er lovgivende. Vi er lovgivende i Netisat, og vi skal høre, hvad det er alt det der, vores, som vi skal hjælpe. Vi skal høre dem, hvad de siger, og vi skal lave en lov, og vi skal også økonomisk baggrund. Ikke mere. Godt. Og så tror jeg lige, vi forløbig slutter her og siger tak til dig for at gøre os lidt klogere på de problemer, I slås med til dagligt, hvad det er, der gør det så svært, at I kan løse opgaven. Og vi har lige et klip mere, vi skal se det igen, men af Løbert, fordi hun peger på et andet aspekt, som hænger sammen med, at det her problem er så omfattende. Lad os lige høre, hvad hun har at sige. Der var løbberårsageren i Malunisuli. Kange du berårsageres, en i dårhuse og ullumikud. Er unge fik dårhuse og galalhjulten og andre dårhuse og kanilasus og begativ, altså en lille russe og ambigis en negativ. Kisjerne, kæng, du nu er dunga under King underslutter mig udslutter endnu på det tilgældige, så slutter jeg kan af jer mig berøsser om mig. Der var i så mange på med gældige endnu, så slutter kan jeg på, om endnu nyt sine danner endnu gældige det til så slutter kan af jer på, gældige så ne kan jeg kilti mi kangi fige tinna annaq to pisarpo pingarnerunikummat ama suli pingarnerutinneqarma inuquti killi taakku pingarnerussasut taakkingunerisarpa ama sorkinguasiutitiu atornerluaasarnarmi inu pataatsip killi salliutinneqarnatik killissame qaangiinne annertu ampilersarpa Tässäni amma suljessa kappukut perussaariaiset, nelimmässä sallu ullut sinut nalkuttumit. Melka
inuttukilli amma mikinerani salliutinneqarnissaapingaarutseqartu pilussuutaanna am eqqarsaatigissaarpa nammili livinniarutta amma tamakku nalimmassaaneqperorsaariaasertaanna amma nutartissallugu nalimmassassallugu. Godt, vi har kun 5 minutter tilbage, så vi kommer ikke rigtig dybt ind i det her med opdragelsen, men alligevel, Panding og Dag Petrussen, vil jeg godt spørge dig. Du skal snart blive mor igen, kan jeg se. Hvad tænker du om det her, vi hører her, at det blandt andet også er opdragelsen af børnene, vi skal have fat på? Ja, det er jeg enig i, og jeg mener også, at vi er nødt til at politisk arbejde for det, at vi sammen enige bliver... at der er større fokus på det, i stedet for at vi bare skændes og er uenige om det. Godt. Og den vil jeg nemlig lige samle op til det her allersidste lynrunde, vi har tid til, fordi vi hørte, hvor kæmpestort problemet er. Vi hørte Guginuka og Connie fortælle os, hvad det er, det gør ved en. Vi hørte Ida Abelsen fortælle, hvad det er, socialrådgiverne slås med. Er det ikke på tide, at vi siger, at den her krise, den er simpelthen så stor, at vi nærmest bliver nødt til at nedsætte en krisestab og sige, nu skal det her altså løses. Værsgo. Ja. Jeg synes, vi skal hjælpe om alle sammen, alle partier, alle kandidater. Og næste tirsdag, så får vi at vide, hvem der kommer ind til Sartut. Det er meget vigtigt, at vi skal samarbejde. Rigtig meget. Lynhurtigt til Martinsen. Er det ikke en krise, der kræver ekstraordinær handling? Jo, det er så, og det kræver ekstraordinær handling i rigtig, rigtig lang tid. Som jeg sagde, 10, 20 eller 30 år. Statistikken har været de samme de sidste 10 år. Det kan vi simpelthen bare ikke acceptere. Vi kan ikke tige det her ihjel. Der bliver peget på nogle rigtig gode ting her. Sundhedsplejersker for eksempel kan man bruge i forhold til tidlig indsættelse. Forebyggelse, sådan så at de her pædofile ikke får groomet deres ofre. Hvem kan man henvende sig til på en lavpraktisk måde for lærere osv.? Og implementering af alle de her gode forslag, som vi har, det er vi simpelthen bare nødt til. Og jo, det var da en glimrende idé at nedsætte en tværsektoriel gruppe med både politikere og fagpersoner. Jeg afbryder dig lige ja, i retfærdighedens navn, lave det her, ja. Så Olga også kan få massiv et par indsats. Ting. Ja. Yes, værsgo. Tak skal du have. Vi mener fra Inuit Ataqatigiit. Først vil jeg lige sige, at jeg er fuldstændig enig med de andre, der siger, at vi bliver nødt til at være enige. Vi bliver nødt til at stoppe med at skændes om, eller blive verden bedre eller bedste til at løse problemet. Vi bliver nødt til at blive enige, og vi skal have en national konsensus om, at vi skal arbejde for det her. Jeg tror, det er først der, at vi når hen til det der med, at nu er vi noget dertil, at vi kan og vi vil. Randi Vestergaard Evaldsen. Ja, som jeg sagde før, så skal vi have en national handleplan på det her. Ligeledes så bliver vi nødt til at arbejde på tværs af partierne, fordi der er ikke nogen, der er uenige i det her, men det handler om at prioritere det rigtigt og tage det op på dagsordenen. Ligeledes så synes jeg også, at børnene skal forstå, at de ikke har gjort noget forkert i det her. Det er børnenes det er børnene, der skal høres i det her. Det er ikke noget, det er ikke en hemmelighed. Det skal brydes, tabuet skal brydes, for at vi kommer ud af det her. Og det er hele samfundet, som jeg sagde lige før, og vi bliver nødt til at løfte det her. Hans-Henrik Jonathansen, meget kort her. Ja. Kan I høre noget? Ja. Ja, godt. Det første, vi kan prøve eller gøre her, er at bygge boliger til alle. Som næst, ja, så skal vi i hvert fald have en kulturændring, hvor familien samles på et hus, hvor onkler og tanter og børn og andre bor sammen i stor bunke. Det er en af de ting, vi skal tage og tænke på det første, hvis vi skal overkomme de store sociale problemer. Og jamen, er det jo, der bygger barnet der op og til at være sundt hele sit liv. Derfor bør vi fra starten af bygge boliger til alle. Godt, og du får det allersidste ord. Så mange tak. Og jeg er helt enig med de andre om, at der skal være massivt indsats omkring det her problematik. Men så er det også sådan, at jeg er glad for,
at der, hvis der er national konsensus, ligesom folkeskolen, så er der også konsensus om at arbejde for, at det bliver mindsket mindst muligt. Men så er det også vigtigt, at vi fordobler staben af socialrådgivere, og det får den rette støtte til at sagsbehandle, sådan at der ikke der sker forsinkelser i sagsbehandlingen. Men når man ser på, at der er anbringelser af børn, så er det meget ekstremt. Vi bruger 320 millioner kroner i samfundet i at anbringe børnene. Men jeg ved, at Ragnar Kommune har i samarbejde med Herning Kommune i gang sat noget, der hedder den svenske model, hvor man gradvis følger en trappe, hvor man laver en indsats i at behandle forældrene i første omgang, og så ser, om problemet bliver løst, og så derefter, hvis det ikke er løst, så er der en anden behandlingsmulighed, sådan at man ikke anbringer børnene i første omgang. Og den sidste udvej må så være, at børnene bliver anbragt, hvis det er. Og det er det, der er, vi skal undgå, fordi børnene skal blive hos deres mor. Godt. Og det blev de sidste ord i debatten her. Jeg synes, jeg kan fornemme, at der synes i hvert fald at være en vilje på vegne af de børn, der stadigvæk er derude lige nu. Vil jeg godt love jer, at jeg holder jer fast. Vi holder jer fast på jeres løfter. Det var valgdebatten for i dag, men vi er tilbage igen i morgen, hvor det er mine kolleger Erik Lukke Høgh og Thomas Vejrum, der skal diskutere selvstændighed. Tak for i dag.